Der er rygende gang i robotudviklingen, når det kommer til nye produkter, men det kan være svært at finde hoved og hale, når det kommer til sikkerhed. Det er vigtigt, når du laver et nyt robotprodukt, at have styr på din kravspecifikation. Det gælder både funktionalitet, men i særdeleshed også sikkerhed. Det mange glemmer er både at tænke produktet med ind, men også miljøet, de personer, som er i miljøet, og den operatør, som skal bruge robotten. Når du designer dit nye robotprodukt, tænker du selvfølgelig primært på funktionalitet, fordi du er ekspert i dit domæne og i din robottype. Men det er vigtigt ikke at glemme sikkerheden, fordi hvis du tænker sikkerheden ind fra start af, kan det være, at det hjælper dig med at definere dine funktionelle krav. På den anden side skal du heller ikke være bange for at lave noget helt vildt state-of-the-art funktionalitet, fordi at der skal være den her separation imellem funktionalitet og sikkerhed. Det kan fx være på sensorik, såsom laserscanner eller kameraer, som nogle gange kan bruges til både sikkerhed og funktionalitet. Det gør sig ikke gældende i alle cases, og du skal være meget opmærksom på, når du vælger dine sensorer og din teknologi, hvilken af de to kategorier det hører til, funktionalitet eller sikkerhed. Som robotdesigner er det svært at have al ekspertisen i eget hus. Specielt når det kommer til komplicerede emner, såsom sikkerhed, er det meget svært at kunne finde hoved og hale i alt mellem lovtekster, direktiver, forordringer og standarder, helt ned til de minutiøse detaljer, såsom implementering af specifikke sensorer. Derfor er det vigtigt, at man henter hjælp tidligt i processen og begynder at tænke sikkerhed ind under hele ens iterative udviklingsforløb. For eksempel oplever vi, at mange ikke ved, hvilken kategori af deres robot egentlig hører til. Derfor kan det være svært at finde de rigtige direktiver og de rigtige standarder og rent faktisk udtrække de krav, som gør, at de kan implementere deres sikkerhedsløsning til sidst.